Yes, halløj derude. Jamen så har havørtkompasset fundet over på Pudeholmen. Det er en lille ø, der ligger i Inderfjorden. En lille flække her. Den er også forrygende at gå rundt og fiske fra. Så lige der har vi spidsen over ved Klintebjerg. Og overfor det, der har vi så noget, det her Skalø. Og så Vikkelsø bagved. Men det gode ved den her plads her, det er, at der kører sådan en tivandsrende fra spidsen der, og så hele vejen inden foran øen her, som så munder ud herover. Den er cirka 2,5 meter dybt. Man kan ikke bare lige sejle på den her ved at dreje nu fra sejlranden af. Man skal enten gå ind ned ved spidsen der, og så følge den rundt, eller gå ind herover lige efter styrbordsbøjen der, så gå ind her. Fordi der ligger et kæmpe stort rev herude foran, som er meget lavvandet. Men ja, den er med i Inderfjorden. Så det betyder, at fra 1. oktober til 1. lørdag i marts, der er det no-go at fiske herfra. I det man også kan gå fra Klintebjerg, og så gå langs randen her og ud til her. Så det er no-go, det er det område på det tidspunkt der. Og den her lille ø her, Pudeholmen, den er ikke fuldfredet. Så den er ikke med i det, men alligevel så skal man nok lige være varsom med at træske rundt herude. Så, men jo, en skigod forårsplads, den holder jeg utrolig meget af at fiske fra. Så Pudeholmen, det er skigodt, og den har så en lille bumshat, det er nummer 2. Her ved den lille stensætning. Så jo, det var det. Hej.